Med det jeg synd. Du er vældig humør i dag, fru Andersen. Ja. Hvad laver du? Jamen, jeg bager jo brød, Andersen. Du bager brød. Jeg bager brød. Det er det, jeg gør. Jamen, folk de tror, der kun vi bader og plukker kokosnødder her. Ja, det gør de. De tror, jeg sidder med et champagneglas i hånden hver anden dag. Gør du ikke det? Ikke helt. Nej, men hvad er det for et brød, du bager? Det her lige i øjeblikket, så er det et franskbrød, jeg slår op. Et franskbrød, jeg ja. har jo sat dej over derovre til et rugbrød. Ja, jeg kan se, at hønderne de er vippet op der, så du kan komme ned til mellageret. Yes, lige præcis. Det er rugbrød, der hæver her. Det er rugbrød, det hæver, ja. Australsk rugmel. Det er ikke så tosset. Nej, det er faktisk ikke så tosset. Nej. Købt hos inderen. Inderen. Vi ledte og ledte og ledte alle vegne for at finde rugbrød, og fandt det hos en indisk helsestore. Jamen, hvad skal der nu ske? Skal det så hæve, eller skal du bare... Er det for at få rene fingre, du gør det der? Ja, det er simpelthen for at få rene fingre. Ja. Det er simpelthen, nu skal det hæve, nu skal jeg lige have den samlet der, ikke? Ja. Nu skal det hæve op i mit skål. Hvor lang tid tager det at lave et rugbrød og franskbrød? Rugbrød, det tager 3-4 timer. Nej, sådan arbejdsmæssigt. Det skal jo stå og hvile noget tid Det også. skal hvile, og så skal det slås ned, og så skal det hvile, og så skal det slås ned, og så skal det hvile og slås ned for tredje gang. Og så putter jeg det i en form, og så hæver det en sidste gang, og så er vi klar. Så er det klar. Så er vi klar, ja. Men jeg skal lige det her. Jeg kan ikke få den her til at gøre, som jeg vil have den. Men hvad så, hvis nu der er nogen, der gerne vil lave rugbrød, hvad skal de så gøre? Altså franskbrød, det kan alle jo bage. Franskbrød kan alle bage, men rugbrød kan egentlig alle også bage. Tricket. Hvad er tricket egentlig på rugbrød? Jamen det skal være så enkelt som muligt. Og så skal det ikke være helt, dejen skal ikke være helt så stiv, som man egentlig vil gøre det til en elovn. Og, Ej, jeg tror, det bliver lidt teknisk. Altså, det bliver lidt du må teknisk, sige, skal det så... være klistret, eller hvad skal det? Dejen skal være ligesom en rigtig stiv havregrød. Okay. Og så skal den bages. Men hvad bruger du? Bruger du mel eller gær, eller hvad bruger du i det der? Jeg har noget tørgær herude, ikke også? Ja. Jeg bruger meget lidt af det. Det er derfor, jeg slår den ned 4 gange. Det er for at få komme af med det der gær og gøre den lidt syrnet. Og så bruger jeg et par kopper havregryn. Okay. Og et par kopper boghveder. Mel. Ja. Og så for resten, der fylder jeg op med rug. Men så får vi også et rugbrød, der ikke ligner det danske. Det er ikke sådan noget bitter, det er mørkt. Det er sådan, det smager lidt mere af, ikke franskbrød, men det er ikke så bittert og træls. Men det er rent faktisk mere et rigtigt rugbrød, fordi der er ingen hvedemel i. Nej, det er lyst. Ja. Det er lyst rugbrød, og det er rigtig, rigtig godt til maven og fordøjelsessystemet. Så derfor så laver Så det er det her lyse rugmel, og så er det havregryn. Havregryn og boghvede. Boghvede. Ja. Boghvedemel, eller hvad? Ja, boghvedemel. Ja. Det er det. Okay. Jamen så kan alle jo bage sådan lidt. Det står nu også og hæver, og så bliver det slået ned, og så bliver det formet, og så er det klar til at blive bagt. Men i min gasovn, der tager det lidt længere tid, end det tager i en ovn, husholdningsovn. Okay. Så det, Jamen, sådan er det. Det var ikke nemt at logge en opskrift ud af dig, men... Jo. Kop. Og salt og olie. Jeg glemte at sige salt og olie. Salt og olie. Ja, det skal det tørgær. Ren... Okay. Vi skal have vand. Ja. Og så skal vi have gær. Ja. Eller surdej. Og så skal vi have olie. Ja. Og så skal vi have salt. Ja. Og en lille smule sukker. Ja. Og så kommer alle melen. Det vil sige, så kommer rugmel, boghvedemel og havregryn. Godt. Ja. Det er nemt. Det er nemt. Og husk at slå ned. Der var en gang i fjernsynet, så sagde man, det er let. Ja.
Jamen, så slutter vi her.